Er der sket nogle forandringer i moden de sidste par år? Hvilken økonomisk effekt har det på de unge, og hvilke konsekvenser er der? Det vil mine to gæster svare på her i dag. Velkommen til Fashion News. For 2 dage siden startede der en debat på Facebook om, hvorvidt der skete forandringer i moden, og om der var nogle konsekvenser ved det. Og du kan selvfølgelig også være med på Facebook og skrive din mening. I dag har vi fået besøg af Serine Akram, som er redaktør fra Alt for Damer, og dig, Disney Celine, som er topmodejournalist på Filmvind. Velkommen til. Tak. Serine, hvad synes du om, at moden forandrer sig? Jeg synes ikke, at moden forandrer sig. Det er det samme, der går igen hele tiden. Et eksempel kunne være Converse-sko. De har været der igennem flere årtier, og det er det samme hver gang. Et andet eksempel, det kunne være cowboyjakker. Altså, da jeg var 15-16 år, omkring 20 år siden, der havde vi dem alle sammen. Og altså, det har alle unge også nu, altså 13-20-årige, de har dem også nu. Så jeg mener bare, at det er moden, der går igen. Den har slet ikke forandret sig. Okay, interessant vigtigt. Disney, hvad synes du om det? Altså, jeg vil starte med at sige, at jeg er fuldstændig uenig. Kan du uddybe det lidt mere? Ja, jeg vil gerne starte med at sige, Converse, ja, Converse kan slet ikke sammenlignes med et helt modeårti. Ja, Converse har været der i lang tid, og der er udkommet mange flere modeller, som man måske ikke havde for 20 år siden. Hvis man tager en række Converse, nu skyder jeg på 10 stykker, igennem 10 år, så vil man kunne se en rigtig stor forandring. Men Serine nævnte jo ikke kun Converse. Hun nævnte jo også cowboyjakker. Hvad synes du om det? Altså, jeg synes det er præcis det samme. Det eneste, der går igen, det er mærket. Altså, tøjet ændrer sig jo hele tiden. Og ja, når der udkommer nyt tøj, så går folk jo i noget nyt, og det bliver noget nyt, og noget nyt, og noget nyt. Og så laver man en helt ny stil. Så derfor ændrer man sig. Altså, nu får du til at lyde som om, at det kun er Converse. Jeg mener, der er også mange andre eksempler. Nej, prøv at høre, jeg er stadig uenig. Ligesom huse, biler, computer og tv ændrer moden sig på samme måde. Ja. Men nu står det jo fast med, at moden ændrer sig. Hvorfor tror du, gør det? Det er mennesket selv, der står for udviklingen. Og takket være vores gode videnskabsmænd, som vi har her i Danmark og i udlandet, ændrer moden sig. Ja, Serine? Altså, kan du så give mig en forklaring på, hvorfor man skal følge den såkaldte forandrede mode, der er? Altså, Serine, nu bliver jeg lige nødt til at afbryde dig igen. Fordi vi skal lige have afsluttet emnet. Og Disney, du er klar for forandring af mode, og du er klar imod. Ja, og Serine, jeg bliver lige nødt til at spørge dig om noget igen. Hvilke økonomiske konsekvenser har det for unge, som gerne vil følge mode? Altså, de økonomiske konsekvenser for at være ung i vores samfund, det er dyre mærkevarer, det er et must. Og hvis man så ikke har råd til de dyre mærker, så kan man blive presset til at stjæle eller blive mobbet for ikke at have det samme tøj, som alle andre har. Altså, jeg synes ikke, at der er nogle konsekvenser med moden overhovedet. Jeg synes ikke, at man bliver mobbet på grund af ens tøj. Altså, tøj er jo bare tøj. Nej, tøj det er slet ikke bare tøj. Det er deres stil. De unge, de lever i subkulturer, hvor man skal have et bestemt slags mærke for at kunne være en del af den bestemte gruppe. Og som sagt, altså børnene, de kan blive udstødt eller føle sig udenfor, hvis de ikke har råd til at købe det tøj, eller hvis de ikke må gå i det tøj overhovedet. Og det kan være en af de grunde til, at der er konsekvenser. Man kan blive mobbet eller udstødt. Hvad er subkultur i dine øjne, Serine? Hvad indebærer det? Altså det er en større gruppe med en bestemt stil. Det kan fx være hippierne, vi havde i 60'erne. De var meget inden for det åndelige, det naturlige, og så havde de deres berømte sætning Make Love Not War. Og altså nu til dags, der er der rigtig mange forskellige subkulturer. Der er hiphopper, der er punkere, og så er det helt nye, det er hipsters. De prøver ikke at være mainstream, altså ikke at følge med strømmen. Okay. Disney, hvad mener du om de subkulturer, som Serine sagde, om at børnene hører til en bestemt subkultur, og alle hører til en? Altså, hvis man kan starte en gruppe, så må man også tage konsekvenserne, når det er, at de kommer. Okay. Men jeg har ikke mere at sige, og vi har heller ikke mere tid tilbage, så jeg vil bare sige tak for i aften. Ja. Og husk, at du kan stadigvæk skrive din mening på debatten på Facebook. Nej.
du dum, mand. Ej, hør efter mig. 3, 2, 1, action. Er der sket... Nej. Og du kan selvfølgelig også være med. Serine, hvad synes du om, at moden forandrer sig? Jørgen, du ødelagde lige det hele, mand. Skrid. 3, 2, 1, action. På de unge. Og hvilke konsekvenser... 3, 2, 1, action. Det vil måske... Det var meget det. Hvad skete der? Jeg vil grine med Jørgen, det kan sige. 3, 2, 1, action. Er der sket nogle forandringer i moden de sidste par år? Hvilken økonomisk effekt har det? 3, 2, 1, action. Er der sket nogle forandringer i moden de sidste par år? Hvilken økonomisk effekt har det? Ej. Det er min røv. Bror, det der skal med. Okay, hvad sagde du? 3, 2, 1, action.